Og der har du simpelthen lavet sådan, fra vi har haft et forløb, hvor jeg har startet med at lave en katastrofetale, til vi simpelthen har forfinet og justeret og bearbejdet. Og det er jo både på sådan taleværktøjer og kropssprog, men også struktur på talen, ord. Kan du mærke mig? Kan du føle det, jeg siger? Det her er jo sådan noget, som jeg aldrig nogensinde ellers ville have tænkt over. Så det har virkelig været det, der har gjort forskellen. Det giver jo så meget mening, fordi jeg både i mit professionelle erhverv som konsulent, men også som politiker, der er det at tale, det at få nogen til at forstå eller følge en, eller den formidling, det er jo virkelig en nøglekompetence at have. Og det at åbne op for, hvor vigtigt det egentlig er, og hvor professionel tilgang man bør have til det, hvor stort et håndværk det faktisk er, hvad er det for nogle kompetencer, man skal tillære sig, for at virkelig kan gøre forskellen på at lave noget japværk, eller lave noget, der virkelig batter. Det er noget af det, som jeg har fået med herfra.